Ja, jamen du står jo her med en stand herude i Bauhaus, hvor vi har samlet nogle stande i anledning af Grøn Uge. Hvad står du og repræsenterer her? Jamen, jeg repræsenterer jo Grøn Sol, som er leverandør inden for alternativ energi, og i dag har vi taget vores pillebrændeovn med og vores nye luftsolfanger. Ja. Så det er dem, jeg står og udbreder kendskabet til. Ja. Har der været nogen at snakke med? Ja, helt bestemt. Der har været en del henvendelser om luftsolfangeren der, men nu går vi også snart fyringssæsonen i møde her med pillebrændeovnen, så dem har der også været en del at spørge til. Ja, så, og folk de har fået noget ny viden med sig? Helt bestemt. Det er jo typiske spørgsmål omkring det der, om det er el eller vand eller hvad det er, og så når man forklarer dem, at det er luft, så går det op for kunden, at det er noget, de skal anskaffe, fordi det er så simpelt og nemt at bruge. Hvad synes du om ideen om at samle sådan forskellige grønne stande her til sådan et arrangement i Grøn Uge i Bauhaus? Jeg synes, det har været rigtig godt. Også kvæg, at vi har snakket med de andre leverandører. Det har jeg faktisk også fået en del ud af, som også har noget med energioptimering at gøre. Ja. Så bestemt godt initiativ. Ja. Så hvis vi holder det igen næste år, hvad vi har snakket lidt om med Bauhaus, kunne du så tænke dig at være med? Ja, hvis jeg bliver inviteret, så kommer jeg selvfølgelig gerne igen. Det lyder godt. Ja. Tak for det. Selv tak. Hej.